andre, så frygter han ikke Danmarks pulje, så den er ikke... Efter. Fra 71, nummer 19. Donald Duck Adventures. Der er budt en krone, at nogen, der byder to. Vi holder sommermøde i vores Dansk Donaldistforening, og det er faktisk det 10. sommermøde, vi holder. Der er budt to kroner, at nogen, der byder tre. De holder fast i Anneby, selv om de er voksne. Der er nogen, der byder fire. Men jeg tror nok, Anders Sand, det må være min egen personlige favorit. Han er sådan lidt, der er sådan lidt menneskelighed over hans uheldighed og hans... han vil så gerne, og så går det en lille smule galt, så det tror jeg, det er sådan noget, de fleste af os kan forholde sig til. Så er vi ude i italienske. Og første. Tredje er solgt til AC. Der er ikke nogen øvre eller nedre aldersbegrænsninger for, om man kan læse Anders And. Det synes vi i hvert fald ikke. De nordiske kyllingeproducenter.